Nå, vi har en lille video her omkring det at få kontakt mellem kinden og skæftet, og hvordan man bedst får det, hvordan man gør det, hvad der er korrekt kontakt, kind og skæfte, og hvad det betyder for dig. Så sigteskinnen her, som vi jo egentlig bruger til at sigte ud af, så man ikke siger, at man skal sigte med et haglgevær, så skal man trods alt se korrekt ud af den. Og se korrekt ud af en sigteskinne, det vil sige, at når jeg har gevær til skulderen og er i min skydestilling, så skal jeg højdemæssigt her, når jeg kigger ud af sigteskinnen, så skal jeg se den rigtige højde. Hvis jeg ser for meget ovenfra, så når jeg sætter sigtekornet op på det, jeg gerne vil ramme, uanset om jeg sigter bevidst eller bare peger med geværet, så skyder geværet for meget opad. Hvis jeg ser for langt, har mit øje så lavt, så jeg kigger ind igennem selve låsen her, kan man sige, og ikke kan se sigteskinnen, jamen så kan jeg ikke se, hvor geværet peger, fordi jeg skal jo også kunne se, at den her sigteskinne er lineært. Så den rigtige højde her, det er, hvor at jeg har mit øje, så jeg har hvis jeg nu har en blyant liggende her, så kan jeg stadigvæk lige netop se sigtekornet herude, hverken mere eller mindre. Det må også være en lille smule mindre, men det skal helst ikke være mere. Hvis man står med en meget neutral krop, en neutral hoved, skuldrene nede, hvor de plejer, så er det praktisk talt umuligt at få øjet til at være der. Og I vil høre mange, der siger, at man må ikke lægge hovedet ned, og geværet skal op til hovedet, og hvad det ellers er af senges derude. Faktuelt, så er man nødt til at gøre et eller andet her, for at få det til at passe sammen, især hvis man har lidt lang hals, som jeg for eksempel har. Så det man gør i praksis, det er, for det første læner man sig lidt fremad, så I kan se her, hvis jeg nu står med geværet fremadlænet og tilbagelænet, fremadlænet og tilbagelænet. Alene der får man hovedet lidt længere ned, så man hæver måske skulderen en lille smule, man kører en lille bitte smule turtleneck hovedet en lille smule ned og frem. Lidt alt efter halslængde selvfølgelig. Der er også nogen, der kan stå. Dem, der er bygget sådan her, de kan bare stå helt neutralt. Det er ikke os alle sammen, der kan det. Men jeg skal lave lidt sådan her. Og så passer det med. Så kan jeg lægge geværet op, og så kigger jeg rigtig ud af sigteskinnen. Det vil sige, at jeg har en lille smule hævet skulder, hovedet en lille smule nede og fremme. Og læner min krop fremad. Og I kan se, at jeg har reel fysisk kindkontakt. Og det skal man have, fordi hvis man er flyvende, så kan man ikke gøre det ensartet hver gang. Så selv hvis jeg nu kiggede korrekt ud af sigteskinnen, men ikke rørte skæftet, så ville det være diffus fra gang til gang. Men når jeg har reel kindkontakt, så har jeg både mulighed for at have en behagelig position, men jeg kan også stå derhjemme, lave det, der hedder tørretræning, det vil sige lukke mine øjne, kan lægge geværet op, mærke om den ligger til kinden, hvor den plejer, i den vinkel, hvor jeg ved, at jeg skal have hovedet, åbne mine øjne, og når jeg så kigger ud her, så kigger jeg korrekt ud af sigteskinnen. Det hedder tørretræning, det kan man stå og lave med sit gevær hjemme i stuen, når man først har fået et gevær. Et gevær kan jo, skæftet kan bøjes forskelligt. Jeg har for eksempel mine skæfter bøjet en lille smule nedad, fordi jeg har en høj hals. Der er også, hvis man kan også bøje det til sideværs, alt for brede skuldre man har. Men selv de standardgevær, I prøver, jeg kan tage hvilket som helst gevær, et kort gevær, et langt gevær, standardgevær, og stå nogenlunde okay med dem, fordi det er bare lige en følelse af at lige stå rigtigt med kroppen. Og det kan I prøve, når vi har de praktiske dage. Så er der mange, der har, vi skal også kigge i en rigtig linje ud af sigteskinnen. Hvis vi ser den fra siden af, hvis jeg så sigter med sigtekornet heroverfra, man ser den fra siden af, så skyder den jo til venstre for mig. Så derfor, når jeg placerer mit øje her, så skal det også sideværs være rigtigt. Og der er mange, der for at få øjet ind over, det er en af de ting. Der er mange ting, der er svære i at få rigtig kind- og skæftekontakt. Der er mange, der lige nu har jeg mit øje ude på venstre side, så for at få det ind, så er der mange, der gør den her. Det er også en unaturlig stilling. Det I kan gøre, nu prøver jeg at gøre det her. Se, lige nu har jeg mit øje ude på venstre side af sigteskinnen. Det vil sige, at jeg ser forkert ud af sigteskinnen. Hvis jeg drejer næsen ind mod skæftet, bare en lille smule, så har jeg faktisk en linjering. Det vil sige, at for de fleste, der skal næsen faktisk ret tæt på skæftet. Det
for mange lige før man kan stå med næse og tommelfingerkontakt. Langt de fleste af os, når vi starter med et nyt gevær, vi vil stå mere lige, højt hoved, prøve at få hovedet ned sådan her. Og det er ikke en rar stilling at stå i. Igen, fremad med hoved og krop, næse lidt ind, og så er den der næsten. Det skal ikke meget ind næse. Og det er også meget forskelligt for, hvordan ens kindben og hele ens struktur er. Det er klart, at på mange måder i forhold til jagttegnsprøven, der skal man ikke kunne ramme. Og det er måske en lille smule lettere at bare lære standardhåndteringen og tage geværet op, skyde skuddet osv. Men I kan se nu, jeg ser meget ovenfra på sigteskinnen. Det er selvfølgelig lidt lettere at gøre, så skal man ikke forholde sig til, om man står rigtigt, og om man rent faktisk kan ramme noget. Men det er ikke en flot skydestilling at stå i. Det giver et meget bedre indtryk for ildkonstant, hvis man rent faktisk kigger korrekt ud af sigteskinnen. Og selvom det er sådan til jagttegnsprøven, at man kan dumpe, hvis man ikke har den korrekt skuldret, og hvis ikke man skyder i retning af lerduen. Der er faktisk nogle vildkonsulenter, der også begyndt at sige, at hvis man ikke har hoved og skæfte kontakt, selvom det behøver ikke være perfekt, men hvis ikke der er fysisk kontakt her, så synes de heller ikke, at skuldringen er korrekt. Så siger de som enhed. Det følger ikke helt reglerne, men der er faktisk nogen, der dumper på det, og det er pisse besværligt at klage. Og da det under alle omstændigheder er vigtigt for jer at komme til at stå bedst muligt, så det ser godt ud, så I lærer det rigtigt fra starten, og så I også kan komme til at ramme. Uanset om I når det under kurset at ramme lerduer eller bagefter, så kan I lige så godt lære det rigtigt fra starten af. Det er faktisk det letteste at lære det rigtigt, fordi så står man behageligt og gør tingene rigtigt. Der er faktisk ikke noget argument for ikke at få det med fra starten, selvom vi ikke skal ramme til jagttegnsprøven. Så når I har de her praktiske dage sammen med os, så se om I kan få i hvert fald, om ikke korrekt eller perfekt kind og skæfte kontakt, så i hvert fald et stykke derhen af. Det er jo, I skal jo ikke kunne ramme til jagttegnsprøven, så det er ikke vigtigt, om det er helt perfekt. Men en skydestilling eller det her er så langt fra perfekt, så man faktisk kan risikere at, uanset om det er efter regler eller ej, dumpe på det til jagttegnsprøven. Hvis I det mindste bare kan få lidt kontakt, røre skæftet med kinden, så i hvert fald et stykke derhen af, så kan det være, at I hen ad vejen kan lære at lægge hovedet det fuldstændig rigtige sted. Så hvis I synes, det er svært på de praktiske dage, så i hvert fald bare sørg for, at I har kontakt mellem kind og skæfte som minimum, og så kan I fintune resten, når I får jeres eget gevær. Det passer bedst muligt til jer, og så stå og træne med det, så lige pludselig så er den der. Så det er ikke det vigtigste på de praktiske dage at få det her perfekt, men det er ret vigtigt, at I hvert fald har reel kontakt mellem. Nu har jeg for eksempel lidt for højt øje, men det er længe fint nok til det, I skal kunne lige nu, hvis det andet er for svært for jer. Fordi I har i hvert fald reel kontakt mellem skæfte og kind. Så gå efter som minimum godt nok, når vi træner. Og hvis I kan, hvis I har overskud til det, og alt det der, I med sikkerhed kan dumpe på, sidder der, så se om I kan få perfektioneret jeres sted her endnu bedre, der hvor I lægger hovedet til, eller kind og skæfte sammen. Og for nogen er det, lige så snart man forstår, hvad man skal, så er det faktisk ikke svært. Det kræver ikke meget fokus. Jeg oplever tit, at folk siger, lige så snart de får forståelsen af, hvor hovedet skal være, og hvordan det skal se ud i sigteskinnen, så siger de til mig, nå, det kunne du have bare sagt fra starten. Så nogle gange skal man egentlig bare lige vide tingene, og så kan man for nogle af jer gøre det med det samme. Find jeres version som minimum. Ha' reel fysisk kontakt mellem skæfte og kind, og perfektionere den enten under kurset eller bagefter, alt efter hvad I har behov for. Og netop, det er klart under kurset, alt det her med ikke at have fingeren på aftrækkeren, inden man siger klar, og alle de her ting, som man ved, dem dumper man bare på. De er i princippet vigtigere. Det skal vi slet ikke underkende. Men det her, det er heller en god skydestilling. Man skal som minimum kunne få bare lidt kontakt.